Ja, hos vikaren. Pia Olsen Dyhr, nu er du fungerende sundhedsminister. Hvilke perspektiver ser du for brugen af robotteknologi i dansk plejesektor? Jamen, jeg ser den som helt nødvendig, for der er ingen tvivl om, at vi på sigt får færre hænder, som faktisk kan hjælpe både på hospitalerne, men i virkeligheden også hjemme i folks hjem og på plejehjemmene. Derudover ved vi det, at det er en belastning, når en socioassistent skal bære en patient. Det skaber liggesår hos patienten, det skaber dårlig rygge, og det betyder jo, at vi bruger rigtig mange penge på vikartimer. Hvis vi kunne spare dem ved at have teknologi, der kan hjælpe folk, så kommer vi et langt skridt af vejen. Og sidst men ikke mindst, så er det også med til at gøre, at den ældre føler, at man er herre i sit eget liv, og det tror jeg faktisk bliver mere og mere vigtigt. Har regeringen nogle konkrete planer for brugen af robotter inden for plejesektoren? Jamen, regeringen er jo allerede gået i gang med at sige, hvordan kan vi bruge teknologi i hele velfærdssamfundet. Og der har vi i gang med en digitalisering, som ligger under økonomi- og indenrigsministeren Margrethe Vestager. Men den del, som Sundhedsministeriet er kommet med, det er blandt andet, hvordan vi kan bruge telemedicin mere, og vi vil også kigge på sårbehandling, og vi er faktisk ved at rulle ud alle de elementer, hvor det kan lade sig gøre, uden at man mister den menneskelige kontakt. Det er jo ikke sådan, at man skal være alene i verden, men det er samtidig også vigtigt, at vi bruger de ressourcer, der er effektive.